træ bærer på rigtig mange narrativer. Vi har en lang historik med det som mennesker. Så synes jeg, det har været udfordrende at arbejde med savsmuld, fordi det er jo noget, vi bare sådan er vant til at bare overse. Men i kraft af de processer og de polymerer, som vi har arbejdet med, har det fået karakter. For eksempel er nogle af de her stoffer, som giver en meget matt overflade, næsten som papir, tynd og delikat produkt. Vi har nogle ting, der hvor træ næsten optræder som et tekstil.